Jeg har 105. Jeg har 19 paks og 4 bagage, der vejer 27 kilo. God tur. Hej, jeg hedder Hanne, og jeg arbejder i Sønderborg Lufthavn som trafikassistent. Når jeg tjekker ind, så skal jeg vide det helt nøjagtige antal stykke bagage og det helt nøjagtige kilo på det stykke bagage. Fordi når hele indtjekningen er færdig, så vil piloten jo gerne vide, hvad han har ombord. Så skal jeg være klar med tallet på passagererne, om der er børn, om der er infant, hvor meget bagage og hvor meget det vejer. Det er nemlig også sådan, at når man sender et fly afsted til København, så skal man lave en load på det, sådan så de i København kan se, hvad er det i grunden, de får ind, hvor ligger bagagen henne, ligger den op foran i flyet, eller ligger den nede bag i flyet. Vi vil nødig have, at de kun kigger foran, og så der ligger 10 stykker nede bag i, som vi så får tilbage til Sønderborg. Derfor er det rigtig vigtigt, at vi får skrevet i vores load, hvad der aktuelt er ombord i flyet. Og så kan vi jo sige, at hvis du vil hurtigt igennem vores security hernede, som i forvejen jo er lynhurtigt, så kan du altid tage dine ting op, som du ved skal op din computer, dine små flasker under 100 ml, lægge det hele klar, så det bare skal køre igennem. Og så vil jeg og Christa og Annette og Pia ønske dig en rigtig god rejse ud i verden.